Naturkultur Varde er en selvejende institution i Varde Kommune, som er bragt til verden for at give naturvejledning og kulturvejledning i Varde Kommune. Lige nu står vi ved Varde Å, som er en af omdrejningspunkterne for vores formidling. Varde Å som den eneste uregulerede tidevandspåvirkede å i hele Vadehavet. Janderup Ladeplads, som er lige bag ved os, har været hovednerven, kan man sige, i al den sejlads og det, der har været på Varde Å omkring det kulturhistoriske, hvor man har transporteret varer ind til købstaden og sendt varer væk herfra. Udover den kulturhistoriske vinkel, så er der et fantastisk dyreliv hernede. Varde Å er blandt andet kendt for sin vardelaks, som næsten er ved at springe rekorderne med de største fisk, der er fanget i Danmark. Flodperlemuslingen, det eneste sted i Danmark, hvor flodperlemuslingen lever. En fantastisk historie, som man kan opleve, hvis man tager med os på tur ved åen. Længere opad i systemet kommer der blandt andet noget som isfugl, odder, så man kan komme med ud på safari, hvis vi er heldige, og man er stille nok, for man se. Ellers ser vi spor fra dem. Naturkultur Varde har i forbindelse med Nationalpark Vadehavet en del ture på Vadehavet. Og en af de meget besøgte ture, det er turen til Langli, hvor man går over Ebbevejen, 3,5 km alt i alt, og foregår primært på bartager. På øen bliver der fortalt om øens dyreliv, fugleliv og kultur. Det er jo sådan, at Langli har været beboet gennem tiderne, og når man er på øen, så kan man gennem kikkerter se de store sælflokke på op til 200-300, som ligger syd for øen. Derudover så har vi også ture, hvor man kigger på Vadehavets dyreliv, hvor vi graver efter sandorm, og derved finder vi også børsteorme, vi finder slikkrabs i massevis, vi finder dønsnegle, og vi finder masser af strandkrabber, som det er meget spændende at holde i hånden, især for børnene. Vadehavet besøges årligt af over 16 millioner trækfugle. Og mange af de her trækfugle, når de kommer om foråret, så går de i gang med at spise nogle af alle de dyr, vi har set på vadefladen, og fordobler deres vægt. En god måned senere, der flyver de så videre, og den tur er på mellem 2.000 og 4.000 km uden mellemlandinger. Så der er man nødt til at have en rigtig god madpakke med. Så derfor udgør Nationalpark Vadehavet et af de vigtigste vådområder i hele verden.